Ligner mere sådan en almindelig office cabinet. Så der er sådan en Lenovo. Det er sådan i i5 7. generation. Sådan en passer en i7 8. generation passer sådan en der. Så Lenovo laver også gamer PC'er, men det de gør det så at ja, de vælger SSD diske, som har ikke så høj skrivehastighed, og de vælger RAM, der ikke har så høj læst, og de gør det for at holde deres pris ned. Lenovo kan hele tiden være billigst, og der er sådan en grund til, at Lenovo hele tiden er billigst, men det er simpelthen fordi de vælger de billigste gamer harddel. De vælger måske en SSD harddisk, som har ekstra langsom skrivehastighed. Hvis du skal selv ind og lede i de tekniske specifikationer, så kan du se hastigheden på deres RAM-klodser, deres det der 4 RAM-klodser. Så vælger de nogle RAM-klodser, som er lidt langsommere, eller så vælger de nogle flere, så har de måske, der er godt at stå 8 GB RAM, så vælger de 2x4, så har de 2x4 RAM-klodser i, eller sådan. Eller hvis der står 16 GB RAM, så har de 4x4 GB et eller andet, så alle RAM-klodserne er fyldt op et eller andet gør. Og så chip-sættet er så det billigste. På deres bundkort er så det billigste muligt med billigste chipset. Og den der CPU for den generation, det er så den billigste CPU muligt for den generation. Det er sådan de gør det. Så derfor så kan Lenovo sælge deres gamer PC'er på 100 kroner billigere end de andre. Men det kan det, fordi der er nogle billigere dele, der sidder på jo. Omvendt koster de der Asus ROG gamer stationær koster så mere end Acer. Det gør det, fordi Asus vælger måske nogle gange nogle bedre dele måske. Altså Acer er også et fint mærke, gamer mærke, men det er sådan et middel der, og så Asus ROG, Strix og Asus mærke, det er så et high-end mærke, men de har flere, de har de der Asus ROG, Strix. De har også sådan nogle, ligesom det der, som de bare kalder Asus et eller andet der. Og Acer har altså også high-end computer, Acer har også nogle luksusmodeller. Så kan være ganske, men det er jo det her, hvad der er måske på Elgiganten nu, hvad de har. Hvis det er åbent, jeg tror jeg fik det lukket, så må vi åbne ny endnu en gang. Nej, Acer sælger også high-end, det gør det. Yes, det her, men det var så lige blå avis, jeg skulle kigge på. Stationær, så vil jeg godt have alt det der AMD fra. Pris, og så på processor. Så i5. Og i7. Og der er altså også i9. Skal lige huske, der er altså også i9. Der er også i3. Og også i9. Der. Så har vi alle de der fire. Jeg har ikke noget AMD, men jeg kender ikke. Det gør mig mere forvirret, når der er masser af AMD imellem det. Fordi jeg kan ikke rigtig. Jeg kan ikke finde ud af, hvad der er hurtigst og sådan noget. Men fra 4.800 kroner, det er de der Acer Nitro. Men der er altså, der er harddisk nok for bil, den er ikke for bil, for lille. 256, det er for lille, fordi der er måske kun så lidt over 150, når du får den. Der styrer system alt muligt, så er der lidt over 150 jo, og sådan et Cyberpunk fylder 70 GB eller sådan noget. Så du kun har plads til 2-3 store spil på sådan en. Så
Og den der var der ikke grafikkort, den der Acer Aspire. Så er det Lenovo's Gamer her. Jeg gider ikke gå ind og åbne og sammenligne sådan noget. Så er det HP. De laver også til 6.000 her. Nej, altså den der er jo nok så det er en af de bedste køb, det skal være den lave ende. 6.500, så får man altså, det er en rigtig gamer computer den her. Den har et grafikkort og 16 GB RAM, og det er den nyeste 12. generation. Sådan en der vil være godt at købe brugt. Den her vil være godt at købe brugt om 5 år. Den vil altså også kunne spille mange spil om, ja det kan altid, også om 10 år vil den kunne spille mange spil også om 10 år. Også kunne køre Windows 10 og sådan om 10 år. Skal lige den der så... ja, det er sådan den samme som den der, bare halvdelen af RAM. Skal lige holde øje, der er så kun 8 GB på den der, så man skal lige huske at klikke på det rigtige. Det er den samme model, der er så bare dobbelt så meget RAM i den der. Jeg kender ikke det der PC-specialisten her. Rose er så meget dyr, koster altså 6.800, og der er så kun et 1650, og kun halvdelen af RAM, så altså faktisk den der er 300 kroner billigere. Grafikkortet er bedre. Ja, så processoren også, det er en i3 også, det er både processoren og i3, og der er det i5. Så, men det kan også godt være, at det er nogle dyre, det er dyre kabinet, og de har også dyre bundkort, det kan være sådan nogle ting også. Nå, nu må jeg komme til at klikke nu. Nej, jeg gider ikke gå ind, for det er ikke det, jeg sidder og kigger på nu. Og så det er så en i7. Jeg tror, det er så den i7 uden grafikkort. Du kan få en i7 12. Og så SSD, den er altså, der er for lidt plads, skal være en halv. Se, så denne her, det er så en større SSD-disk, men der er så kun 8 GB, det er så ikke så godt, og grafikkortet heller ikke så godt. Sådan er det altså hele tiden, hvis man skal have noget over, man skal altså helt op på 10.000, hvis man skal op og have noget ordentligt noget. Se, der er en HP, så den koster altså 8.800. Og den er altså dårlig at dele på, end den der til 3.000-3.500. Se, der er et 3050 kort. Du ser den her til 6.500, der er altså et 3060 kort, 3060 og 16 GB. Så den koster jo nærmest 2.000 kroner mere. Den koster 2.300 kroner mere. Og den har et dårligere grafikkort på, så med HP er også sådan et dyrt mærke, tror jeg. Og det her har en, den er endnu dyrere, den her. Og den har kun et 1660 kort, den har ikke, den anden hedder 3060, så den koster nærmest 3.000 kroner mere, så man skal altså virkelig, den har så et større harddisk, den har så 1.000. Så den koster 9.000, ikke? Og den der koster 6.500, den koster 2.500 mere, og har dårligere dele på. Så er der Lenovo, så er der en HP Omen. 9.500. Så er der sådan en der. Se, det er faktisk den samme. Den koster så 3.000 kroner mere. Det eneste forskel, det er, der er dobbelt så stor SSD. Så man skal altså virkelig kigge sig for. Altså, der, den er samme del på den anden til 6.500. Der er 30, 60 og 16. Og 1000 GB, altså betaler man 3.000 kroner for at få dobbelt så stor, så det vil godt nok være en dårlig idé at gøre det. Nej, der er samme del på som den der, bortset fra halv størrelse, den er kun 512. Samme del på, den hedder også Acer Nitro N50, så man skal altså virkelig man skal se sig for. Så betaler man 3.000 kroner for at få dobbelt så stor SSD harddisk. Så det vil være nok lidt dyrt. Og så er der sådan Acer Nitro her. En 50, og den har så... Der er så 30...
Ja, det er det samme. Det koster så 11.000. Der er så dobbelt så stor. 1 terabyte, det er jo samme som 1024. Den har samme del på, så den anden, den koster så bare 4.000 kroner mere. Nej, 11.000. Det ved jeg ikke, skal være 11.000. 11.000 minus 6,5. Ja, den koster 4.500 mere. Der er så kun dobbelt så stor harddisk på, så i forhold til den anden der. Den der har samme DI5 12.430/16 GB RAM og 512. Og den der til 4.500 kroner mere. Har også det samme I5-1200, der er måske lidt bedre, den hedder ikke noget med F, den er så 1204-30-60-16, den anden hedder vist der I5-1204F. Så det lagde jeg sådan lige mærke til, jeg skal lige se hvad der står, der står 1204F. Så det er måske ikke en ægte F5, så skal du se at finde ud af, jamen, hvad er F, hvad er en F-model. Det er sådan, hvad en F-model er en i5. Det kan jeg ikke sådan lige. Jeg ved, at K-model det er en ulåst. Og F, det er dem, som har grafikkort. Og F, det står, de har indbygget en grafisk CPU. For eksempel en KF, det er en uden grafik. Nej, en F, det er sådan en, der ikke har indbygget grafik på CPU'en. Ligesom en KF, en K, det er sådan en, der kan overklokkes og ikke har grafik. Det ved jeg ikke, men det bliver meget hurtigt. Jeg kan sagtens få sådan en her til over 2000. Der er sådan en HP der, 12.000. Nej, så er der sådan en Acer Predator. Altså, de bliver så også om 7-8 år, kan man købe den billigt også, så. Og så er jeg jo så, ja, så er jeg jo 65 år gammel, jeg kan ikke gå og vente på det. Så der er sådan en Lenovo Legion, de laver altså også gamercomputer. Altså, køb sådan en der om 7-8 år til 2000, vil jo så heller ikke være dårligt. Så er der sådan en Acer Predator der. Lenovo Legion. De kommer altså også til salg om 7-8 år på blå vis. Acer Predator, sådan nogle her. Så er vi oppe i 16,5, og så er der Asus ROG, de der. De vil altså, får du altså ikke sådan en, får du ikke for 2-3.000 om 7-8 år. Det er sådan i7-12. Den der vil kunne køre Windows styresystem de næste 20 år nærmest. Den er så kraftig, at vil kunne køre styresystemer de næste 20 år. Den kan også både køre Windows 12 og 13 og 14 og alt muligt. Så der er en Acer Predator her til 18.000. Ellers så går de, så er vi oppe på 20.000 Lenovo. Man kan sagtens få en Lenovo til 22.000. Man kan få en Lenovo der. Det så er vi oppe på 23.000 her. Men så er vi også oppe i i9, så er vi i9 K ulåst og 3080, men der er altså godt for, man kan også få 3090 kort. Ja, så kommer der en ny 4000 serie, kommer snart. Man kan altså også få 64 GB, der er så altså kun 32, man kan også få 64 på. Så er vi oppe på 25.000, man kan også få en Lenovo til 26.000. Og en HP her til 29.000, så er vi på 30.000. Men der er også en, der er så en 3090 grafikkort. Så der er så ikke 64 GB RAM på den, så hvis på en af de der. Yes, men lad os lukke det ned, det som vi kiggede på nu. Og der ligger den anden lå bag der. Nej, det var så den der Acer her til 1600 i en i5-7. Lad os kigge videre nu, strømme rød. Så måske selv ikke mere end lidt over 2000, så vil jeg kunne få noget, der er hurtigere end min. Altså en
en Intel Core i5 7. eller 8. generation med et ordentligt grafikkort, så det er så nærmest nu strøm rømmet til at have skærmen åben her. Nej, så er vi 2000. Skal vi så se bare, hvis man får fat i sådan en Acer Aspire, et eller andet der model. Det var der så også, den 1600 i5 7. generation med grafikkortet var ikke så godt. Nej, så man kunne få fat i sådan en Acer Aspire 9. generation. En 9. i5 9. generation med et eller andet 1060 grafikkort, et eller andet der. Så der er en i7 4. generation til 2000. Men den der koster altså også sådan en i7 den K, der er sådan en ulåst en K. Sådan en der vil koste 700 kroner løs. Så der er sådan en grund til at synes det er dyrt, men den der i7 4. generation K model i løs, den koster altså nærmest 700 kroner eller sådan. Eller mere. Der står ikke med grafikkort. Nej, der er ikke noget grafikkort på den der. Var det sådan en gamer? Hvad er det så? 4. generation? Det var ikke lige det, jeg skulle have købt nu, men det er sådan i7 4. generation K. Som en 4. generations gamer. Men det er altså til 2.000 kroner, skal man lige huske. Den er altså meget kraftigere. Hvis du går ud og køber sådan en Google Chromebook med en Atom eller en mærkelig Celeron CPU. Sådan en her er altså meget kraftigere og sjovere at have, så. Så lad os nu lukke den ned. Nej, når vi er oppe omkring de der 5.000 kroner, jamen så er vi oppe, hvad du kan få en ny på Elgiganten. Se, der er en i5 7. generation her. Så er der også en der. i5 7. generation. Jeg tror ikke, om jeg fik kigget på den, hvad der sad grafik på. Måske den, der sad en 960 på. Men det er jo den samme, nok den samme, den til 1600, så på der. Der står ikke noget med, hvad for et grafikkort der er alt muligt på. Nej, den der hedder GX 781. Det er den samme som den der. Den samme som står til, til 1600 der. Der er så et GTX 750. Som den ser, så der er 16 GB RAM på den. Den anden er der kun 8, men til gengæld har han puttet udvidet harddisk, 1500 GB harddisk. Den der er der så kun, der så er der så en SSD disk i måske. Yes. Lad os lukke ned. Men når vi når man op der på en 2.500, så begynder man at få sådan nogle gamle selvbyg. Men det er jo så helt tilbage i 4., 5., 6. generation. Man får sådan nogle gamle selvbyg her. Står så ikke, der er noget selvbyg, jeg gider af Asus Gamer 2100 der, man kan få, altså det er hvad sådan en Google Chromebook koster. Ej, så skal man ind og kigge, hvad sidder der i, 14 GB RAM. 250 GB harddisk, men det er nok fordi det er en SSD. Det er ikke sådan analog. Nej, der står specifikationer, står der. Nej, der får man sådan en der. Den er lidt sjovere end sådan en Google Chromebook. Ja, det er en AMD. AMD med en AMD Radeon grafikkort. Det holder jeg mig langt væk fra.
fordi jeg har ikke forstand på AMD. Jeg gider heller ikke de der Radeon grafikkort, ikke fordi de fejler sikkert ikke noget, men jeg gider bare ikke lige nu. Så er der sådan en...